er det, vi laver? Vi følger efter Bolt-bud, for at sikre os, at de får Pepsi med på deres takeaway. Ved Bolt godt det? Det ved du godt. Okay. Så er der Bolt. Og så er der Pepsi. Det er herovre. Ja, hun er her stadigvæk. Vi kommer med Pepsi. Tak. Det er den perfekte kombi. Det er ligesom os to. Har du trykket på knappen?